Jeg vil nu fortælle lidt om, hvad du skal være opmærksom på, når du køber en crosstrainer. Jeg står her med to forskellige modeller, og jeg vil nu fortælle lidt om, hvad du skal være opmærksom på, når du køber en større model eller en mindre model. Hvornår skal du vælge den mindre crosstrainer? Det skal du, hvis du har begrænset plads i hjemmet, har et begrænset træningsbehov, eller gerne vil ud og købe en billigere model frem for at investere i en dyr crosstrainer med det samme. Vil du gerne øge træningsmængden, effektiviteten og komforten, så anbefaler jeg, at du investerer i en større og kraftigere model, som er mere robust og stabil. På den store crosstrainer får du et længere tråd, en mere naturlig bevægelse og dermed mere effektiv træning af dit baglår og sædemuskel. Det er også rigtig godt for din kropsholdning. Inden du investerer i en crosstrainer, bør du overveje, hvilke funktioner, som du synes er vigtige til dit behov. Computeren, hvor mange programmer skal den have? Jo flere programmer, jo større mulighed er der for at variere din træning, hvilket også kan virke motiverende og hjælpe dig i din træningshverdag. Svinghjulet, som sidder inde i maskinen. Hvor tungt skal det være? Et tungere svinghjul giver et mere behageligt tråd, mens et mindre tungt svinghjul kan kompenseres med en højere gearing. Der findes andre funktioner, du skal være opmærksom på, når du køber en crosstrainer. For eksempel vil du kunne indstille din højde og skridtlængde. Vil du have mulighed for at gå på web og gemme dine træningsdata. Vil du kunne se kalorieforbruget eller din puls. Jeg vil ønske dig god fornøjelse med at købe en ny crosstrainer.